check the mic and make sure it sound right, boys. Nævn tre ting, du ikke kan modstå. Nej. Slik. Søde piger. Man skal først slå på efter høj. Candy plus. Ja. Okay, ikke noget point. Fint nok. Høj, nævn tre ting, du ikke vil røre ved. Pikkel. Og nullermand. Vi skal først slå på. Det var tre. Vi skal først slå på. Vi skal først slå på. Bare lige slå bag. Ja, det gik da godt. Nu husker vi det. Nu har jeg styr på det. Nævn tre måder at sige hej på. Moin, tschüss, hallo. Det var godt, det der jo. Nævn tre ting, Thomas Berg ofte siger. Du er dejlig, Kasper, du er sød, og du er fucking god. Nævn tre ting, der kunne kurere tømmermænd. McDonald's mad, cola og chips. Det var godt. Ja, det er også lidt for seriøst. Ikke? Ja, jeg skal finde på noget andet. Men jeg kan ikke tænke så meget. Nej, man skal virkelig være klar. Ja. Nævn tre ting, du siger til dine holdkammerater. Idiot. Spil bolden. Kom igen. Fint nok. Fint nok. Nævn tre kendte brunetter. Kim Kardashian, Emil Ratajkowski og Helena Christensen. Ja, det var flot. Hvad? Nå ja, det skulle jeg have sagt, ja. Ej, det skulle vi have. Nævn tre ting, du gør i en kamp. Beder, spiser mad og ser Netflix. Den er god. Nævn tre fodboldfinder. Husmandsfinden, Laudrup-finden og Okocha-finden. Ja, Okocha. Det ved jeg ikke. Ja. Jo, men ikke, er det ikke den der... Jo. Og, ja. Forekommer mig, der findes noget der. Nævn tre julesange. Merry Merry Christmas, Bethlehem og Høj på Træskoldtoft. Ja. Godt høj! Er der noget, der er Merry Merry Christmas? Kæft i gode, mand. Ja, det tror jeg. Ja. Nævn tre ting, du altid glemmer. Min telefon, mine nøgler og min forældres fødselsdag. Nævn tre organer i et menneske. Cyloplektoren, lymfekirtler og hemoder. Ja, det tror jeg ikke, det sidder helt... jeg vil ikke kalde hemorrider for et organ, men altså... Jeg synes, det får chancen. Det kan jeg godt lide. Solarplexus. Er det ikke et organ? Jeg har ikke et organ, det er et sted. Nå. Organ? Ja, og lidt til underholdningsværdien også. Jamen, du tænker dig dumt, når man bliver spurgt så hurtigt. Ja, men det er ikke nemt. Nævn tre ting, man ikke bør gøre i et omklædningsrum. Pis i badet, stjæle en kæreste og fedt for træneren. Arrgh! Hold kæft, sådan noget lort. Okay. Nævn tre kropsdele, du kan lide ved dig selv. Ansigtet, hænder og ansigt. Jeg kunne ikke komme. Sin bare overkrop. Overkrop. Ja. Ansigtet er din kropsdele. Nævn tre undskyldninger, du siger, når der er noget, du ikke gider. Jeg har ikke tid. Mine forældre har ringet, og farmor er syg. Nævn tre ting, du vil ønske, du kunne slippe for til jul. Bordbøn. Ej, det gør vi ikke. spise sylt og gurker. Fuck. Ej, det er okay. Det var det. Hvordan gik det? Ej, vi var bedre i første spil. Vi var bedre i første spil end i andet spil, tror jeg. Fuck. Man skal virkelig tænke. Ja. Hvem er jeg var bedst? I første spil, jeg er jo sindssygt til at forklare. Kommer lidt an på, om der også bliver tjekket op på, om det, man faktisk siger, passer på kategorien. Hvis man bare skal sige tre ting, så ved jeg ikke, så er det måske lige. Jeg føler lort. Ellers så vinder jeg, naturligvis. Ja, rigtigt. Okay. Egentlig, vi var gode. Vi var lige gode. Tror stadig, vi har gode chancer. Ja. It sound right, boy.